tror du overhovedet, de har åbent? Der holder jo en vogn til, og jeg har jo lovet børnene, de skal på krog. Så nu trækker. Ja, værsgo. Bagagen er bragt ned fra nummer 6. Tak. Og regning. Det er vognklød, Jørgen. Hvor tager det mine? Så. Gå ud og vask hænder, begge to. Kom så. Ja, det er min bror, bankdirektør Hans Christian Varnes, og Birgitte Grå, vi har... Jeg har hørt så meget om dem. Og min svigerinde, Maud. Birgitte og jeg har haft et lille møde om... kan du ikke forklare Maud det? Vi må nok hellere køre videre. Så. Ja. Men vi har vasket vores hænder. Ja, bare vi kunne sige det samme. Jeg vil hjem.